I København findes der en lille gruppe folk, der ikke tager i Kongens Have eller i Tivoli, når de skal på udflugt. De kaldes Urban Explorers, og de er opdagelsesrejsende på evig jagt efter steder, som alle andre har glemt. Bevæbnet med kamera og nysgerrighed udforsker de nedlagte fabriksbygninger, forladte villager og gamle rørsystemer. Mira Kellermann har fået lov at komme med på opdagelse i en af Københavns hemmelige tidslommer. Det er lige omkring skumringstid, da jeg møder Tue på Toftegårds Plads i Valby. Vi hopper på vores cykler, og 10 minutter senere står vi foran en kæmpemæssig bygning i et ensomt industrikvarter. Tue har planlagt, at vi skal ind og luske rundt på en nedlagt sæbe- og kemikaliefabrik. Det er næsten for let at komme ind. Den store gitterport er åben, og inde i gården finder vi en carport-lignende dør, der går op uden problemer. Yes. Så er vi hjemme. Så står vi i en stor mørk hal. Den eneste mulighed for at komme videre herfra er en trappe, der går ned i en kælder. Her er det vand, der ligger til. Nu skal vi prøve at gå over lyset, men det er bedst, vi skal på vores lygter. Ja, vi skal lige se, om vi kan komme igennem det her. Tue bruger rigtig meget tid på at gå på opdagelse på forladte steder. Det kan nemt blive til 3 eller 4 aftener om ugen. Og han er ikke den eneste i København med hang til forfaldne fabrikker og natteluskeri. De er anti stykker, der tit mødes og udveksler erfaringer og billeder fra deres eventyr. Nu er vi kommet op af kælderen og ind i et enormt rum. Wow, sikke nogle vinduer. Ja, det er fedt. Nu skal man nok lige rømme, hvor man går. Ja, fordi der er et stort hul. Fint, der er et stort hul. Det er sådan en klassisk industrilokale, hvor man har den der produktion. Der er sikkert stået sådan en stor silo i det der store runde hul, ikke? Og så er siloen så gået på de her 2 etager. Så har man kun kigget ned på produktionen. Så har chefen stået her, ja, og kigget ned på alle arbejderne. Hvad er det, hvis nogle tomme steder? Jeg tror lidt det der med at vende tilbage til det der med det menneskelige aftryk, at forstå den kultur, vi er i, på en eller anden måde. Fordi hvis nu man for eksempel altid har været omgivet af en gennemsnits mellemklasse folk og mennesker, så er der en masse verdener, som man ikke træder ind i, eller som man oplever, fordi man selvfølgelig har den omgangskreds, som man så har, ikke? Og når man så på en eller anden måde kommer rundt i de her gamle bygninger, så træder man ind i nogle, på en måde ind i nogle, i hvert fald ekkoer af nogle sociale fællesskaber eller et mindst aftryk, som er helt forskelligt fra det man kender. Og det synes jeg er rigtig fedt at opleve. Der er masser af ekko i hvert fald. Ja. Tue har sit kamera med. På vej rundt i resten af den enorme bygning sørger Tue for, at gamle rør og uidentificerbare måleredskaber bliver foreviget. Der er også et ur, men det er gået i stå. 20-20. Der har den været længe. Der er sådan et kodex inden for det her, som har et motto, der hedder Take nothing but pictures and leave nothing but footmarks. Og det er det her med, at man skal efterlade den på samme måde, som da man kom. Fordi man er her med en intention om at opleve nogle ting, og ikke beriser med, hvad der nu kan være af ting og sager. Og det er også noget med, at den tidslomme, man ligesom træder ind i, at hvis man begynder at ændre på den, så hvis der er andre, der også gerne vil opleve det, så er tidslommen ikke længere intakt, fordi man har ændret på de forhold. Og det ligner, vi er nede til. Lust. Hvad er det mest fantastiske sted, du er kommet ind i? Det vil jeg ikke sige. Ej, du behøver ikke at sige, hvor det ligger, men... Nej. Det er et sted, hvor at der er rigtig mange underjordiske tunneller. Flere kilometer. Og som er sådan blevet forladt fra den ene dag til den anden. Så der står alle de ting, der nu var der, da det blev brugt. Og det er helt fantastisk. Der kommer jeg tit
vender jeg tit tilbage til. Så du vender tilbage til de steder, du... Ja, der er nogle af de rigtig gode steder. Der er det ligesom at tage ud til kolonihavehus. Selvom tiden inde på fabrikken er gået i stå, viser uret på min mobil, at vi har passeret midnat. Det er ved at være den tid, hvor jeg skal hjem til mit kolonihavehus, og Tue skal tilbage til sit kollegeværelse. Men lige så nemt som det var at komme ind, lige så umuligt virker det at komme ud. For da vi kommer ud til porten, er den lukket og låst, og den er høj, og der er pigtråd for oven. Vi tager lige en anden vej ud, ikke? Men til sidst finder vi et sted, hvor pigtråden er fjernet. Og det lykkedes os endelig at forlade fabrikken, uden at efterlade os andet end vores fodspor.